Velkommen til Execute, hvor teams sparer op til 20% af deres tid ved altid at bruge de senest godkendte dokumenter. Hos Execute sikrer vi, at dokumenter bliver korrekt godkendt og distribuerer. Dit team får adgang til dokumenter i forskellige formater direkte fra systemet: Office-dokumenter, PDF, billeder, video og lyd. Visualiser dokumenter direkte i Execute ved hjælp af Microsoft-dokumenter, Word, Excel, PowerPoint, PDF, video og lyd med vores generøse filstørrelsesgrænse på 200 MB og ubegrænset lagerplads. Sørg for, at dine dokumenter bliver korrekt distribueret til de rette personer. Giv adgang og automatisk besked ved ændringer. Regulerede dokumenter med automatiseringer, så de distribueres direkte, når du sender e-mails og interne beskeder. Dokumenter, der bruges i organisationen, gennemgår en godkendelsesproces med en eller flere roller involveret. Dette sikrer, at dit team kun bruger de senest autoriserede dokumenter. Få fart på din virksomhed. Execute med kvalitet.